Klokken er 10:03 om natten. Så er den store kuffert godt nok pakket på. 10:03 om natten. Vi skal til at køre. Vi skal til Billund, for vi skal have nu til Tenerife. Velkommen til Autoxkanal. Vi er sådan lidt træt, det kan godt høre. Og bierne lige er hoppet ind i bilen, så kører vi bare. Så kom vi simpelthen til lufthavnen. Det er minus 11 grader. Det bliver godt at komme ned til 22. Så er I bare klar? Der er lidt krille i maven, fordi jeg er ikke så glad for at flyve. Er du ved at være nervøs? Simi? Jeg har lidt ondt i maven. Nå. Vi er landet på Tenerife, og vi mangler stadig vores kuffert. Langt de fleste har fået deres kuffert. Lad os finde Bravo Tours bus. Ja, der er stadig går. Bahia Feliz Fantasy. Fantasy. Yes. Kan I mærke varmen? Kan du mærke varmen? Oh, jeg havde glædet mig til den bemærkning, den kom. Oh, hej ja. Det er så det, der giver trokker adgang til en masse alkohol. Så er det ferie. Og nu er det spændende. Terrain, terrain. Sådan. Wow. Åh, hvor fedt. Hold op. Øj, hvor er det stort, mand. Ej, hvor er det vildt, mand. Nej, hvor er det fedt. Her er mor og fars soveværelse. Og her skal I sove, piger. Yes. Skal vi se, om vi har udsigt til en mur, som vi plejer at have? Nej, det har vi ikke. Ej, nej. Ej, hvor er det fedt. Ej. Hvad er det udsigt? Vi har tilbage med kugler. Wow. Det er nok mega stort, altså større end billeder, da man så det. Det er sindssygt stort, men det er vanvittigt det her. Jeg skal snart ned til mig i de øl der. Hvad sker der? Nu kom de sammen med en lille gave til os. Ej, hvad? Ja. Med chips og... Ej. Og rødvin. Ej. Nej. Hvor nødder. Ej. Fartanito. Kære alle fire, hjertelig velkommen på Bahia Fidelan. Kanarieøs mest magiske hotel. Så kører det. Mutti, hun er ved at foretage reservationer. På grund af corona, så skal man reservere bord i alle restauranter. Og det gælder morgenmad og aftensmad. Så heldigvis har de lavet en smart lille app, hvor Mutti hun lige kan gå ind og reservere. Så det er jeg lige i gang med, fordi det er selvfølgelig meget vigtigt. Det betyder jo ingenting. Mutti har været ude at bade, det samme har pigerne. Trokker han sprang over i dag. Der er opvarmende swimmingpools, og det er bare varmt. Det er så lækkert. Vi har skænket en lille voksen drink, og så sidder vi simpelthen og nyder udsigten. Ikke også, Trokker? Jo. Det er mega fedt. Det tegner altså til at blive en ret god ferie, det her. Her har vi tvillingerne. Yes. Naja og Frikke, der har fuldstændig ens outfit på. Ja, yes. Og I har været nede og bade? Yes. Og det var dejligt varmt? Ja, det var det. Nogle tider var koldt, nogle var ikke så. Har du glemt din børste? Naja. Naja. Det er lidt overskyet lige nu. Det er nok lige, om det kommer en orkan. Der er også lys i trappen. Der er masser af lys i trappen. Det er godt, det ikke mig, at skulle tale det med de elpriser lige nu. Hedder de noget? Pizzaer med alt muligt. Og så der er kæmpe tapas med alt muligt. Ej, ja, der er kæmpe tapas på. Det her, det er jo vildt.
Det er sindssygt. Ej, hvor kære, mand. Prøv lige at se. Her har vi bare frugt. Det er grønt, det er så godt. Det er godt. Det er nok ikke der, hvor du kommer mest i den her bar, hva'? Det er simpelthen entrecôte-bøffer, mand. Nej, så er trokker glad. Det kan vi lige. Så kører vi lige. Og kæmpe salatbar, den går vi selvfølgelig lynhurtigt udenom. Falafler, det her lige været noget for Max, det her. Ja. Det er simpelthen tapas, det her. Det er jo sindssygt. Så fik Mutti sørme serveret champagne. Det her er første dag, og vi er ikke skuffet. Det er fedt, det tror jeg, det er det, jeg er. Nej, hvor er det pænt. Jeg skal have et selfie her. Ej, trukker, du skal altid have selfie med dig selv. Det er et selfie, det går ud på, Anne. Det er et rigtig trucker-bilt, det her. Blev du forpustet? Ja. Jeg kunne godt se det for dig. Det er sgu hårdt for mit tyk. Vi er lidt spændt på nedtællingen. Trukker, han mener, at det hele springer i luften. Det springer i luft om 49 sekunder. Pum, siger det. Så er det bare at murbrokke det hele. Det springer, så får vi alle sammen det på video. Er det ikke sådan en stavsauger? Det er så super. Vi ses i morgen til en ny dejlig dag. Godnat. Vi er landet i en taxa, og vi havde egentlig planlagt, at vi ville på besøg i en by, der hed Los Abregas. Men taxichaufføren mener ikke, der sker noget som helst der, så vi vendte karetten og er nu på vej mod Playa de las Americas. Kan du lige oversætte, skat? Nej. Nå, trucker, hvad siger du til regningen? Nej. Vi er jo ikke ankommet endnu. Vi aner bare ikke, hvor han kører selv. Står du lige og beundrer fliserne, skat? Mm. Jeg kan godt lide sådan nogle marmorfliser. Her er en palme. Nå, det er meget flinke skudder og bananer. Nå ja. Det er godt nok et mærkeligt træ. Så er der mojito til pigerne. Det smager godt, den her mor. Det smager helt af mojito, rigtigt. Så er der sangria til mor og far. Man kan jo ikke tage til Spanien uden at sangria. Det smager som det plejer. Det smager saftevand. Vi har haft den skønneste dag i dag. Vi har været inde i byen, som I har kunne se. Vi har ligget ved poolen i mega lækker solskinsvejr. Nu har pigerne shined sig op. Vi er på vej hen til den italienske restaurant. Så det kan være, at du skal hen og have en margarita pizza. Ej, jeg skal have lov at købe på. Skal du? Ja. Det er du. Hov. Skal du med det? Jeg er trykket. Frække, det er garanteret dig, der er trykket forkert. Ej, nu stopper det. Det er det altså ikke. Se. Men her på hotellet, der er der flere restauranter at vælge mellem, og i dag er det den italienske. Og så skal vi på steakhouse. Ja, nå, så er det trykket. Vi skal have sprit af vinger. Ja, der er jo masser af sprit alle steder. Hvor tid i eller hvad, Dorn? Jeg tror faktisk aldrig, jeg har set en spritautomat i elevatoren før. Jeg tror, at det træ, de har lavet sig, som om det skulle være sådan et hjerte, der står og pumper. Det er trukkers fortolkning. Ja, det tror jeg vist også. Du har en god fantasi, Fabi. Og et hjerte, der pumper midt i badelandet. Trukker, han går som altid 10 skridt foran os andre, fordi han skal skynde sig hen og have noget mad. Kom nu. Det er så fancy, alt det her. Det er simpelthen på grund af, at det er så coronavenligt her, at alle menukort de, er på QR-kode, så man ikke skal sidde og fedte rundt i nogle menukort, som tusind andre har rørt ved. Det er mega lækkert. Hvad siger du, trucker? Du ser meget glad ud. Og noget kød og lidt salat. Det er insta-værdigt. Det er insta-værdigt. Og hvordan smager det? Smager fint. Godkendt. Jeg er ikke gået i gang endnu. Nej, vi er jo lige ved at filme og tage Instagram-billeder. Det smager excellente. Nice. Så kom der pizza til pigerne. Ja. Yeah.
Det var lige sådan, den skulle se ud, mand. Ja, det ser virkelig godt ud, det gør. Og det, der kommer nu, det ser også godt ud. Så det er meget, meget vigtigt, at Mutti også får noget. Thank you. Ja. Åh, det er fandme da pivkoldt her, mand. Nej, det er ikke. Det kunne være, hvis du var i en lille Volvo. Sne og 0 grader. Jeg har altså kun i sweater, men jeg har altså også Barbie. Tænk, hvor deroppe vi købte vores badring. Det er vores souvenir. Jeg tager det kun mod kolde herren, den går herren. 11 år jo for en badring. Og de sprang bare sådan der tilbage. Ja, de sprang bare tilbage på fortorvet. Nej, ikke. Du skal sgu da ikke kigge, hvor du går. Nej, ikke for søren da. Nu er jeg også ved at blive kørt. Jeg var lige ved at filme, at du blev kørt ned. Det er 20 grader. Det er 20 grader. Det er 20 grader, okay. Der er ikke pyvarmen og koldt. Lille Morten har fødselsdag i dag. Vi har selvfølgelig sunget fødselsdagssang for ham, og vi har skrevet på diverse sociale medier. Facebook. Og har, så det vil sige, at vi har gjort alt, hvad vi kunne som forældre for at ønske ham tillykke. Det var første gang, vi mødtes. Vore blikker bare mødtes. Kommer du ihåg det igen? Kommer du ihåg igen? Nej, tror jeg. Vi er kommet ud på en crazy tur.